siger godmorgen torsdag. Skær torsdag er det jo faktisk i dag. Det kan man jo ikke se i Thailand. Er det helligdag i dag? Det er helligdag i Danmark, men... Men hvad har vi her, Nielsen? Jeg synes, der står skovligt noget smuld. Det er et helt læst savsmuld, der lige er kommet her til morgen for 2 minutter siden. Okay. Og så går man bare i gang med en skovl, fordi herude, der har man hverken tipblad eller noget som helst. Så går man bare i gang med en skovl, der er 13 tons her. At sætte i gang. Hvad skal man bruge det til? Det skal man bruge til. Og der er også nogle små kugler. Det kan jeg ikke udtale mig om. Nej. Det vil sige, vi skal have det... Det ved jeg ikke noget om. Nej, det vil sige, vi skal have det her af. Ja. Med håndkraft. Ja. Ja, takker. Og det var så lidt, der står en skovl derhenne. Ja, tak for det. Jeg hejser.